Hej og velkommen til den her video. Jeg har ikke lavet videoer i helvedes lang tid. Så i dag, der skal jeg gøre noget vildt. Fordi jeg har også rundet 30 subs. Kæft, jeg er glad, mand. Jeg er så pisse glad at optage ned i LaLandia lige nu. Og jeg har prøvet at købe dem her. Brain Blasters Candy. Flaming Hot. Så stærkt kan det heller ikke være. Jeg skal lige bevise. Jeg tager 5 af dem her. Mange 1, 2, 3, 4, 5. Der er 5. Lige her. Jeg tænker bare, at vi går i gang med det. Ej, hvor er det irriterende. Sådan der. Sådan ser den ud. Det er bare en helt almindelig, dejlig bolsje. Så pakker jeg dem alle sammen ud. Og så smager jeg dem. Jeg kan lugte det herfra, så stærk er de. Eller jeg kan lugte det sådan en lille smule. Her har alle 5 bolsjer. Men ej, det er noget, jeg troede det var. Skal jeg prøve? Jeg prøver. Jeg har mit cola. Okay. 3. Nej, er det sådan noget? 3, 2, 1. Jeg synes, der tuder lige nu. Tulkerne. Fordi jeg så det er en 30 subscribers. 30 subscribers special. Nu fik jeg den. Jeg skal gøre det her hjemme. Husk, jeg er psykopaten. I dem, der er sikker på. Det smager faktisk lidt af pære.
En æblepære. Hvad er det? Det er glukosesirup. Det er det, for. Det var sjovt. Kan du se min tår der? Tusind. Okay. Hvis jeg skal give dem en skala fra 1 til 10, hvor stærkt det er, så vil jeg godt give dem 8. Sådan 8-9 stykker. Jeg er pænt stærk. Jeg skal aldrig godt have det hjemme. Husk noget. Jeg er vildt underlig. Men ja, så er det vel det. Tak fordi I så med. Husk at like og tryk på den lille abonner-knap. Og så vil jeg bare sige tusind tak fordi I så med. Og ja, hej hej.